Jeg er fast på at slippe! Jeg kan mærke, at jeg står. Hey, bare slip på, I river alt ned, mand! Hvad er det, jeg kan mærke det? På din hånd ud, Hvad er det, jeg kan mærke det? På din hånd ud, min pik! Hallo, på din hånd ud! Fucking homo, mand! Begge Få den hånd ud, min... Jeg er faldet! Jeg skal bare finde! Dennis, hvis du gør noget sted, så skal du bruge lige nu. Ja, du fanden! Okay, jeg tror, vi står lige nu. Vent, Dennis, lad være. Ja, så er der time out. Så tager vi lige hver en gang. Du gik bare. Man skulle bare se dig ansigtet. Jeg kan ikke mere blive røv. Gør det ondt, Niklas? Det gør jeg. Men jeg tror lige så det går med op på Amager.